Goddag og velkommen til ingeniørarbejde på geofysik og rumteknologi. Mit navn er René Floron, og jeg er kursusansvarlig på det her kursus. Jeg kan desværre ikke være her personligt i dag, så derfor så får I en videopræsentation i stedet for. Ingeniørarbejde består af tre momenter. Dels så skal I lære at studere og lave en studieplan. Dels så skal I lære at kommunikere ved hjælp af en teknisk tegning. Det er et meget vigtigt redskab som ingeniør at kunne det. Så derfor så har vi lagt et moment ind i det her fag. Og så til sidst, og mindst lige så vigtigt, så skal I vælge, hvilket projekt I vil arbejde med. Det skal I vælge i dag. Og de projekter, som vi har i det her kursus, er alle sammen nogle tekniske projekter, der har en eller anden, hvad skal vi sige, det er en opgave, der ender med en eller anden form for eksperiment af en art, men det vender jeg tilbage til. Kurset har flere adresser, og for at I skal kunne finde rundt, så har jeg valgt at dele vores kursuskalender, som vi ser her, lidt op. Der er nogle fælles ting, blandt andet i dag, hvor I sidder her i bygning 341 i auditorium 23, hvor I skal vælge projekt. Så er der vores tegnekursus, det kommer også til at foregå her i det her auditorium. Og så er der de her studiemoduler og studieplanlægningsopgaver. Og endeligt så er der vores Critical Design Review, som afslutter 13-ugersperioden i det her kursus. Alt det foregår fælles, og det foregår her i denne her bygning. 341, auditorium 23. Afhængig af, hvad for et projekt I vælger, så skal I ud og arbejde på det i nogle laboratorier. Og de foregår de dage, som jeg har indikeret hernede. Og det kan enten ske i bygning 328, i de øvelseslaboratorier, vi har derovre, eller i bygning 358. Her har vi kort. Det her kort det ligger også på kursets hjemmeside på Campusnet, så I kan gå op og hente det der, så I kan finde ud af, hvor foregår undervisningen. Og i øjeblikket er vi altså her i bygning 341. Det er der, de fælles ting foregår. Og øvelserne eller projektarbejderne foregår ude enten i bygning 328, eller op hos mig i bygning 358. Her ser I et skema for, hvad der skal ske i løbet af kurset. I dag har vi introduktion af kurset og introduktion af de forskellige projekter, I kan vælge mellem. Så kommer der to projektdage, det er de næste to gange. Der skal I måske deles op i nogle lidt mindre grupper og forstå, hvad det er for en opgave, I skal løse. Begynde at måske regne lidt på det og komme med nogle forslag til, hvordan det kan lade sig gøre. Når anden projektdag er slut, så er det måske tid til at bestille en eller anden komponent, noget hardware, fra en eller anden leverandør. Og når der så er sendt sådan en bestilling afsted, så går der som regel noget tid før, at delene de kommer frem. Og derfor så har vi valgt at lægge tegnekurset den femte dag i kurset, eller den fjerde i tiende, mens vi venter på, at tingene ankommer. Tredje projektdag, det er dagen lige inden efterårsferien. Der kan det så være, at der er nogle dele, der er kommet. Ellers så fortsætter man sådan set med at arbejde videre på sit projekt, med at designe det og bygge det. Og når den dag er slut, jamen, så kan det igen være, at det er muligt, at der er nogle ting, der skal stilles. Og det passer så meget godt med, at mens vi venter på, at de ting kommer, så er det efterårsferie. Efter efterårsferien, der kommer vi så til den sidste dag, hvor man kan sige, at der er i gang med at arbejde på selve projektet og designe det og bygge det. Og der er det så også absolut sidste chance for at nå at bestille noget, der skal kunne komme hjem i tide, til man kan bygge det ind i sit projekt i løbet af efteråret. Når den fjerde dag er slut, så kommer der så to dage, hvor vi arbejder med det at lære at være studerende på DTU. Der er nogle studiemodulkurser, som Learning Lab giver. Og så er der en studieplanlægningsopgave, som jeg skal hjælpe jer igennem, og Allan Hornstrup hjælper jer igennem. Og så kommer vi så til, hvad skal vi sige, slutspurten for jeres projekt. Det er nu, at man skal vise, at systemet kan udføre den opgave, man er designet til. Det skal testes. Der bliver måske nogle måledata, som man kan samle op. Og de måledata skal sættes sammen i en præsentation, sammen med et
beskrivelse af hele systemet, og det skal så præsenteres for alle jeres medstuderende og alle de lærere, der er på kurset, den næst sidste dag i det, vi kalder Critical Design Review. Critical Design Review, det er en meget essentiel komponent i et hvilket som helst rumprojekt. Det er der, hvor systemets, hvad skal vi sige, validitet bliver sat til skue for et review board. De går designet igennem og følger den præsentation, som designerne giver. Og så stiller de kritiske spørgsmål. Er I nu sikre på, at det holder? Er I nu sikre på, at I får de data, I vil have? Er I nu sikre på, at der er power nok? Eller er I nu sikre på, at I rent faktisk kan se det, I ønsker at se? Det bliver som regel til en række kritiske spørgsmål, og nogle af dem kan man tilbagevise med det samme, og det skal man så gøre selvfølgelig. Og andre, der bliver man nødt til at skrive dem ned og sige, det her, det skal vi lige se nærmere på. Alle de spørgsmål, det bliver til en liste, som vi kalder ridder, eller på engelsk, review items discrepancies. Det betyder simpelthen uoverensstemmelser imellem det, man ønsker at gøre, og det, som reviewboardet mener, man kommer til at gøre. Og hvis der er uoverensstemmelser, så bliver man nødt til at sætte sig ned og sige, har reviewboardet ret i det? Så må vi lave noget om. Og hvis ikke de har ret i det, så må man bevise, at reviewboardet ikke har ret. Og det er simpelthen det, der skal ske den sidste dag i efterårssemesteret. Sidste dag, inden eksamensperioden begynder. Og det kunne jo være, at der var et eller andet, som man bliver enig med sig selv om, nej, det her det bliver vi nødt til at lave om. Og derfor er der plads til det, der hedder last minute changes. Det kan være, at der er en komponent, der skal skiftes ud med en komponent af en anden type og en anden kvalitet. Og det kan så nå forhåbentlig at komme hjem, inden vi går i gang med treårsperioden, som er den sidste del af det her kursus. Treårsperioden den kører jo i januar måned efter eksamensperioden. Og formålet er så at sætte ens eksperiment ud i verden og måle det, man nu ønsker at måle. Og det kan foregå på to måder. Det kan enten foregå på jorden, eller det kan foregå ombord på et luftskib. Luftskibet det flyver op til ca. 100 meters højde, og kan altså så tage et eller andet eksperiment med. Det kan være et kamera, eller en temperatursensor, eller noget af den slags. Integration af det her eksperiment på luftskibet, det er det, vi tager os af den første uge. Og der vil man så også klargøre de andre eksperimenter, som eventuelt ikke skal flyve, til at blive taget ud i felten og gennemføre målingen. Anden uge af treårsperioden er afsat til at udføre målingen i praksis ude i naturen. Og da det er vejrafhængigt, så har vi simpelthen brug for en hel uge, så der er noget buffertid. Det kan faktisk også være, at vi allerede vælger at føre eksperimentet af i ugen i den første uge af treårsperioden, hvis vejret er bedre der. Den tredje og sidste uge i tredje ugesperioden derimod, der går vi hjem og samler alle vores data sammen, finder ud af, hvad fandt vi så ud af, og så rapporterer vi på en eller anden måde. Det kan for eksempel være, at vi laver en posterpræsentation for alle på holdet. Og så slutter vi med lidt fest, et pizza party. Når nu dagen er gået i dag, så skal I indgive et ønske til mig. Hvad er det for et projekt, jeg gerne vil arbejde med? Det skal I beslutte jer for. Og så skal I sende det som e-mail til mig. Og jeg har lavet en lille template til, hvordan sådan et dokument kunne se ud. Der står heroppe, hvad det handler om. Det er et projektønske, og der står fagets nummer. Så står der, det er ingeniørarbejde, og det er efteråret 2012. I skal simpelthen skrive den information sammen med jeres studienummer, jeres navn, og så tre ønsker i prioriteret rækkefølge, sådan at første prioritet, det er det, I allerhelst vil arbejde med. Så forsøger jeg at sætte alles projektønsker op på en måde, sådan at flest muligt bliver mest tilfredse. Deadline for at aflevere det ønske, det er i morgen, fredag den 14. september. Og i næste uge, tirsdag den 18. september, der får I at vide, hvad for et projekt I så endte med at komme på. Og det vil sige, tirsdag den 18. september, der kan I altså finde ud af, hvor I skal være henne på torsdag i næste uge. Her står min e-mailadresse, ellers er den også til at finde på Campusnet. Og hvis ikke I kan udfylde projektønsket i den simpleste tekstform eller filformat, jeg kan finde på, nemlig en tekstfil, så kan jeg også læse det i både Word, Excel og PDF. Når jeg har valgt at bruge tekstfilen som template på Campusnet, så er det, fordi vi alle sammen bruger forskellige computersystemer, og derfor så gælder det om at have
så simpelt et filformat som muligt, så det er muligt for os alle sammen at åbne filerne og læse dem. Og nu vil jeg så kort præsentere det projekt, som jeg står for på, eller i ingeniørarbejde. Det jeg står for at bygge selve luftskibet, som nogle af de her eksperimenter skal flyve på. Luftskibet blev bygget sidste år i det, der kom til at hedde Let Air, og så har jeg så givet det efternavnet Mark 1, fordi det jo ligesom var det første, der blev bygget. Man ser her i baggrunden et billede af opsendelsen. Et luftskib består af fire hovedkomponenter. Der er et opdriftssystem. Opdriften sørger for, at hele luftskibet simpelthen er lettere end luften, eller i hvert fald omkring samme massefylde som luften, og dermed kan det svæve. Så er der et fremdriftssystem. Det er det, der sørger for, at luftskibet kan bevæge sig rundt og flytte sig i luften. For at det skal fungere, så skal vi have et energisystem. Det er i det her tilfælde batterier, og der skal så laves et budget for, hvor meget energi skal vi have til rådighed til at flytte luftskibet, og hvor meget energi skal vi have til rådighed til de eksperimenter, der skal udføres på luftskibet. Den sidste del er en mekanisk del, og der som sagt det er noget af det hardware, som jeg har taget med her i dag. Det er jo et typisk eksempel på sådan noget mekanik. Det holder alle de enkelte komponenter sammen i forhold til hinanden og sørger for, at luftskibet har den rette styrke for at kunne flyve og sørger for at holde de eksperimenter, der sidder ombord på luftskibet, i den rigtige position. For eksempel skal kameraet jo holdes i den rigtige vinkel, så det tager billeder af det, man gerne ønsker, og helst holdes så stabilt som muligt, så billedet ikke bliver rystet. Det er altså de fire hovedkomponenter, der er i sådan et luftskib, og det er det, som luftskibet i sig selv, konstruktionen af luftskibet, som jeg kommer til at beskæftige mig med i det her kursus. Så hvis I vælger at lave luftskibe, så bliver det altså mig, der kommer til at stå og vejlede jer i det, og så bliver det en af de fire undergrupper her, som I kommer til at arbejde med. Til sidst så vil jeg lige opsummere. Det I skulle i dag, det er altså at ud over at få en instruktion til kurset, vælge et projekt, når nu de andre undervisere på kurset her har præsenteret deres projekter. Og når I har besluttet jer for, hvad for et projekt I vil have, så skal I uploade I skal sende en fil til mig på min mailadresse, hvad for et projekt I ønsker i første prioritet, anden prioritet og tredje prioritet. Og når I så får svar tilbage på tirsdag, så skal I bruge den information til at finde ud af, hvor I så skal være henne på torsdag. Jeg glæder mig meget til at se jer.